regimentet, det er en forening, der beskæftiger sig med det, man på engelsk kalder reenactment, eller living history, levende historie. Vi genskaber sådan, soldaterlivet for sådan en almindelig tyske soldat, som var en del af besættelsesmagten fra 1940 til 45. Mange af de unge mennesker, de kender i dag, jamen det er noget, der hedder Danmarks befrielse eller Danmarks besættelse. Men hvad det går ud på, det er der faktisk mange, der ikke er oplyst om. Og på den måde, jamen, så er vi jo ligesom med til at oplyse den her generation omkring, hvad var det egentlig, der skete, og hvordan så de her tyske soldater ud. Og det jeg synes, vi gør her i foreningen, det er, at vi bidrager med at vise historien på en helt anden måde, end hvad museer og sådan noget, de kan gøre. Man legemliggør det, man levendegør det. Jamen, det er jo helt fra de underbukser, vi har på, til den frisyre, vi har, hvor vi simpelthen spoler tilbage i tiden og havner tilbage i de der i 40'erne. Jamen, jeg synes, det er sandt, egentlig fordi, at jeg tror, det stammer helt tilbage fra min skoletid af, hvor jeg gik på biblioteket, og vi skulle kigge bøger og sådan noget. Og der var de her kæmpe store, nærmest leksikons billedbøger omkring 2. verdenskrig. Og dem satte man egentlig ned og begyndte at kigge i, og så fandt jeg egentlig, de var rimelig fascinerende. Så fik jeg, kan jeg huske, som ganske ung barn, fik jeg en tysk bajonet fra 2. verdenskrig. Og på den måde, jamen, så blev jeg mere og mere interesseret i, jamen, hvad var det her for noget? Og så startede jeg med at låne bøger på biblioteket og så videre, og satte mig ind i, jamen, hvad er den tyske historie, og hvorfor skete den her både 1. og 2. verdenskrig? Hvad var med til det? Og det er ligesom den måde, jeg har fået min interesse på. Jeg er enormt interesseret i besættelsestiden også. Derfor er det, synes jeg, især at den del af det, vi har valgt at portrættere regimentet, altså især de besættelsestropper, der befandt sig i Danmark. Derfor synes jeg, det er særligt spændende at beskæftige sig med. Det er et ret følsomt emne for rigtig mange. Og derfor skal vi også gøre det med respekt, og samtidig gøre det realistisk. Det er den tyske hær under 2. verdenskrig, og det er et emne, som mange folk er lidt berøringsangst over for. Så det er en side af historien, som også er vigtigt at få med, som skal gøres på en rigtig måde, som skal gøres autentisk, og det er de i hvert fald rigtig gode til at gøre. Det er interessant at finde ud af, hvordan det er at blive trukket ind i en hær med meget gamle traditioner, og måske blive lidt klogere på, hvorfor at tyske soldater sagde ja uden forbehold og kæmpede for et ondt regime. Jeg er nok mere kommet med i starten på grund af selve formidlingsformen. Det der med at tage en dragt på, og så da jeg kom lidt mere med, så synes jeg, det var interessant. Det der med, at kvinder så sjældent er portrætteret, det er så sjældent, at der er kvinder med. Lige nu er vi jo for eksempel kun 2 ud af 21 mænd til den her generalforsamling, ikke? Så det synes jeg også er en vigtig ting at få med. Så er der jo også et utroligt godt kammeratskab i sådan en gruppe, som vi har her nu. Så det er også det, der gør det interessant for mig. Vi kommer lige til at få en strejf af historien. Vi får muligheden for at måske opleve lidt, hvordan det har været dengang. Og det er den der historiske oplevelse, der var typisk dengang.